Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Rieger. Her er vi fat i en super flot støvle, lavet i den her flotte røde farve. Det er lavet i ruskind med mange fine detaljer på. Der er en pyntet lynlås herude, der er strikkant rundt, og så er der ellers snørebånd her, som man kan indstille efter bredden af foden. Derefter bruger man bare lynlåsen på indersiden. Indvendigt et lille tyndt uldfur, så man også kan holde varmen. Og så har han de her gode såler ned under bunden i gummi, både gummihæl og gummi under forfoden, som er dejligt bløde, fleksibel at gå i. Derudover har støvlen Rigatex-membran, det vil sige, den kan klare sne og kulde uden at få våde tæer. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.